Historie 5 af 10. Malte skal sove hos Viggo. Når du hører denne lyd, skal du gå om til næste side. Her er Malte. Han er 6 år. Han er en stor dreng. I aften skal Malte sove hos Viggo. Mor og far skal til fest. Så skal Malte passes hos Viggo. Malte glæder sig. Viggo glæder sig også. Det bliver sjovt, siger Malte. Jeg skal have min bamse med, siger Malte. Ja, jeg sover også med en bamse, siger Viggo. Min bamse hedder Bjørn, siger Malte. Min bamse hedder Bimse, siger Viggo. Bimse og Bjørn skal sove sammen med os, siger Malte. Bamserne glæder sig også. Malte pakker sit nattøj. Han pakker også sin tandbørste. Han tager Bjørn op. Så er jeg klar, siger Malte. Mor er klar. Hun ser fin ud i kjole. Far venter i bilen. Nu kører vi, siger far. I bilen er Malte helt stille. Så stopper bilen. Viggo står og venter på trappen. Mor og far kysser Malte farvel. Malte går hen til Viggo. Malte vinker og står helt stille. Kom nu, siger Viggo. Vi skal lege. Malte har en klump i maven. Malte og Viggo går ind og leger. Så skal de i seng. Malte kan ikke sove. Han savner mor. Viggos mor kommer. Kan du ikke sove, Malte? Siger Viggos mor. Nej, mor skal komme, siger Malte. Så kommer mor og far og henter Malte. Så er Malte glad igen. Malte-historien er skrevet af Annette Hjort Kaspersen, Louise Møller Wejen, Peter Klit og tegningerne Louise Møller Wejen. Forlaget Klit har udgivet bøgerne i 2015, og det er indtalt af Pia Morier.